Okay. Her har vi en grøn træpyton. Det er en Suron type. Og man kan ikke få det, jeg ved ikke om man kan se det, men her har blå strip på ryggen. Så er forordnet hans øjne, så de er fine igen efter han skifter arm. Og en lille sorte karakteristiske hale. Ja. Det er en Suron, som sagt. Og han er meget rolig. Men jeg vil vise, hvordan jeg håndterer ham, sådan så man undgår at blive bidt. Fordi man kan aldrig blive så sikker med krybdyr. Især ikke sådan nogle arter som denne. Jeg vil aldrig nogensinde sætte hånden ind foran hovedet på ham. Altid tage og sætte hånden ned under ham. Sådan så han bare fortsætter. Jeg vil aldrig nogensinde sætte den ned foran. Så du ved ikke, hvordan han vil reagere på det. Eller hun for den sags skyld. Så vil sætte den ned under. Og så bare lade dem kravle rundt som de vil. Ikke alt for meget med at skulle rykke dem rundt. Bare lade dem gøre som de vil. Selvfølgelig hvis du skal have dem ud uden du bliver bidt. Eller selvfølgelig nogle gange bliver man nødt til at få dem ud uanset hvad. Så vil jeg tage fat rundt om hovedet på dem. Det er ikke noget han bryder sig om. Så det er ikke noget jeg vil gøre. For som sagt jeg vil ikke blive bidt. Men ja, jeg er ikke så klog at kvæle sig selv. Men så vil jeg bare tage dem rundt om hovedet. Få fat på det først, inden der man begynder at rumstere for meget. Tag fat der først, så stille og roligt vikler dem ud. Selvfølgelig. De er rimelig robuste i den her alder. Han er 3,5. Men alligevel. Jeg vil aldrig nogensinde hive dem ud, flå dem ud af deres træ. Og så især hvis det er mindre unger, så hvis du ikke skal dem ud eller bare skal gøre rent, de er aggressive, så vil jeg lægge et viskestykke henover. Et lunken viskestykke, selvfølgelig lige bredet dengang. Og så lægge dem henover, den lige af deres sadelform. Især fordi at de falder mere at tro, når det ligesom bliver mørkt, at de ikke kan se dig. Så det vil jeg gøre i hvert fald. Så vil jeg lige vise jer det terræn han bor i. Jeg har taget mine planter ud af, fordi de var åbenbart ikke beregnet til at skulle være derinde. Men han har en lille blå vandskål og fugtmåler, en gren op til de 2 andre grene, og så er varmepladen der til siden, og den der måler temperaturen. Og lige nu er temperaturen 29,2. Og det er der, hvor den selvfølgelig måler, der er 29,2. Men så når jeg skal sætte dem ind igen, eller ham, for jeg har jo kun ham den ene her, så vil jeg sætte den, sådan så de får det højeste sted, de nu får chancen for at kravle op. Og så jeg ikke selv børste dem af, eller lade dem tage den tid det tager for dem, og til de føler sig tilpas. Fordi når de føler sig tilpas, så vil de slippe din hånd. Når de føler sig trygge, eller man skal sige sikkerhed. Så man tager bare og lader dem vende stille og roligt. Og så vil jeg lige fortælle, jeg giver cirka hver anden uge det der svarer til en mus eller en 3-4 ugers rotte. Jeg vil aldrig nogensinde give dem mere end det. Og der er hans blå stribe og hans fine lille hoved. Der er nogen der også siger at de måske skal have mere, men jeg vil sgu aldrig nogensinde give dem mere end hver anden uge. Slet ikke i den størrelse. Så vi ser engang. Så jeg lige vise jer. Det er ikke noget man skal gøre for tit. Bare sådan så man kan se når de ikke bryder sig om det. Her i denne flaske, der er vand. Alt for koldt.
Ja, det er jo ikke alt for koldt. Vandet i det er cirka 25 grader. Men vandet skal cirka have den samme temperatur, som der er inde hos den. Så når jeg gør sådan der, sprøjter, så rykker den sig. Det betyder, at vandet det er for koldt. Så måske når du sætter vandet op, så sæt altså når du hælder vandet i, så kan du sætte termometer ned i lige se hvor varmt det er. Eller lad den stå op af varmepladen inde i terrariet. Og så får den temperaturen inde i terrariet, og så skal du fint bruge det. Og så vil jeg lige til, jeg var jo på messe, Roskilde messen der, og jeg fik byttet mig til en fin lille snor. Den kommer fra, hvad det hedder, Online Zoo i Albertslund. Helt sikkert nogle flinke gutter, og du kan altid spørge dem til råds, hvis der er. De skal jo nok hjælpe dig, det er jeg helt sikker på. Men det er min lille snor, jeg fik. Fint, sød og dejlig. Spiser dødt. De fortalte mig, at de skiftede med deres slanger. Der skiftede de mellem dødt og levende. Sådan alt efter hvad folk vil fodre med, så de ikke skal ud og købe en slags foder, end de bruger. Men han er lige nu på små musepinkis. Og han vil forhåbentlig med tiden blive større. Og så er det lige vise en gang. Så lige kan komme til det. Der ligger mine to Dorvals. Så jeg kan finde min hund. Den der. Hun er begyndt at få det 20 til høre, så jeg håber snart, hun smider nogle æg. Men i forhold til handen, som ligger der er hun meget tynd. Jeg ved ikke, hvad der er gået galt med ham der. Men den tidligere ejer har der i hvert fald fyldt den op med foder. Eller fyldt ham op med foder. Men meget rolige dyr. Og du kan altid se, hvis de vil vide det. Men selvfølgelig, du kan aldrig være sikker på, om de kan sende mønster, så altid være klar. Og ja, men han. Så heroppe, der har jeg min Bradley fra Rolf. Han er fra 08. Har spisestop i vinter, men nu er han fint i gang. Han sidder herinde og hygger sig. Fordi jeg mener, at han skal have en god varme, mens han er lille. Og jeg har svært ved at give ham den han skal bruge. Så nu er han kommet herind. Og mine to store tæppytoner, de ligger altid i bunden. De er aldrig oppe at kravle. Og mens han derimod elsker at kravle. Han er rigtig grådig. Så det var vel lidt hvad jeg havde. Og lige så man kan se grund til hvorfor jeg tog mine planter ud. Det ligner en form for svamp, så de skal sgu nok ikke blive derinde. Men det var hvad jeg havde til jer. Vi ses jo nok på de næste messer, eller hvis vi engang kommer til at handle sammen. Ses.